違いを超えて共に生きる島ナバルいい歌詞で пересекая границы Квука бода Кямгеры намаза Grenzen überschreiten Crossing borders Погрипат на ханганен Crossing Borders er en organisation, som sigter mod at skabe en global bevidsthed hos unge mennesker og bidrage til, at de engagerer sig og bliver aktive på både lokalt og globalt plan. Vi tilbyder en række workshops og kurser, som har fokus på at gøre de unge mere bevidste om, hvordan verden omkring dem fungerer og hvorfor den fungerer på den måde, den gør. Vi ønsker at give dem redskaber til at blive aktive samfundsborgere, og at give dem en følelse af, at de er en del af et globalt fællesskab, og at de kan gøre en forskel både lokalt og globalt, hvis bare de engagerer sig. Vores projekter og workshops dækker en bred vifte af emner fra miljø til demokratisering, medborgerskab og internationale relationer.